Hej og velkommen tilbage. Jeg føler virkelig, at jeg har lavet 10.000 opbrugte produktervideoer her på det seneste. Men nu er jeg her altså igen, og jeg tænkte, at jeg må hellere lave en fra februar, fordi ellers ville en fra februar og marts blive alt for stor. Jeg har nemlig samlet en kasse med de sædvanlige opbrugte produkter, og nu vil jeg lige fortælle jer lidt om, hvad jeg synes om den. Det bliver helt tilfældig rækkefølge, fordi sidste gang lavede jeg en rimelig ordnet en, og det er lidt forskelligt, hvad folk bedst kan lide at se. Så nu tager vi den i tilfældig rækkefølge. Det første, jeg har, er en selvbrunerhandske. Den er fuldstændig død, der er gået hul i, så den skal ud nu. Jeg kan ikke helt huske, hvor den her var fra, men den var dejlig blød, så jeg kunne faktisk godt have tænkt mig at købe den igen, men jeg kan simpelthen ikke huske mærket. Det næste, jeg har, er en badeolie fra L'Occitane. Det her, det er deres Almond Shower Oil. Og det her, det er den første badeolie, jeg nogensinde har brugt. Og den var så lækker. Den efterlod huden dejligt blød, og den duftede simpelthen fantastisk. Det er sådan et super luksuriøs produkt, jeg har haft i mine favoritter en del gange. Jeg kunne godt tænke mig at prøve nogle flere badeolier. Og jeg ved, jeg kommer til at købe den her igen i fremtiden, fordi den dufter så godt. Men jeg har så mange forskellige badeprodukter, jeg skal bruge op først, at den altså er blevet lidt nedprioriteret. Så har jeg en Frizz Miracle Shampoo fra Aussie, og jeg tror ikke, jeg kommer til at købe den her igen. Jeg kan bedre lide deres Miracle Moist linje, og jeg føler lidt, at den her Frizz linje, den tynger mit hår lidt ned. Men jeg kunne godt lide duften, og den har virket fint for mig, men jeg mistænker dem her for at give mig bumser ved hårgrænsen, hvis man ikke får det vasket ordentligt ud. Og det er jeg altså ikke så meget for, så jeg kommer ikke til at købe det her produkt igen. Jeg har en Batiste tørshampoo, og det her er den første, jeg har prøvet fra dem. Det er den, der hedder Blush. Jeg kunne rigtig godt lide den, men jeg kommer ikke til at købe den her igen, fordi duften af den var bare ikke lige mig. Den var slet ikke ren nok. Jeg kunne sådan dufte i mit hår, eller lugte i mit hår i løbet af dagen, og jeg synes ikke, det lugtede rent. Jeg håber ikke, der er andre, der sådan har bemærket det, når man har siddet i toget eller sådan et eller andet. Jeg synes bare, det lugtede sådan lidt af beskidt hår, og sådan den der kombination var bare slet ikke god. Jeg ville hellere have noget mere citrusfrisk, selvom jeg normalt ikke kan lide citrus, men lige præcis sin hårshampoo kan jeg godt lide det. Selve produktet var helt fint, virkede fint for mig. Jeg har faktisk købt en ny i en limited edition indpakning, som er vanvittigt flot. Men lige præcis den her duft bliver det ikke til igen. Så har jeg en selvbruner, og den kommer jeg i hvert fald ikke til at købe igen, fordi når jeg ryster den, så ved jeg, at der er langt over halvdelen tilbage, og pumpen virker ikke. Det er den grimmeste selvbruner i mit liv her. Nå, nu ser det altså også ud til, at den begynder at sprøjte lidt af mig. Det her er den grimmeste selvbruner i mit liv at prøve, men det mener jeg altså indpakningen. Den var hæslig. Den kostede 36 kroner på Asos, så det går nok. Og jeg fik brugt den en hel del gange, men jeg synes bare, det er nederen, fordi der virkelig er meget produkt i. Den kom ud som en mus, og jeg har faktisk lavet en anmeldelse af den her på min blog. Det er en super fin, budgetvenlig selvbruner, hvis du er ret god til det der med selvbruner, fordi der skal ikke ret meget til, så giver den dig flotte streger. Så den kommer jeg ikke til at købe igen. Deodorant fra The Body Shop, som jeg også inkluderede i mine produkter, jeg fortrød har købt. Det siger ligesom det hele. Den holder der overhovedet ikke tør. Så har jeg brugt en foundation op, og hvor sindssygt er det lige. Jeg prøver virkelig at skære ned på mængden af mine foundations, fordi der er ikke nogen, der har brug for 25 foundations. Det er der sgu ikke. Den, jeg har brugt op, er fra Ink by Dennis Knudsen, og den her er Found Light Porcelain. Og det er deres Perfection Foundation. Jeg kommer ikke til at købe den her igen. Den var for lyserød til mig, og det var bare et gennemsnitligt produkt. Jeg har købt den på et lagersalg, så jeg har heldigvis ikke betalt de 220 kroner for den, som den koster. Jeg betalte 30 kroner for den, og det var sådan lige til at overkomme. Men det er ikke noget, jeg kommer til at købe igen, fordi den er slet ikke lige så god som mange af de andre foundations, jeg har. Så har jeg brugt en concealer op. Jeg har masser af makeup den her måned, og det er Maybelline's Fit Me Concealer. Jeg kan ikke få fat i mere. Jeg har skrabet siderne fuldstændig. Jeg kunne rigtig godt lide den her concealer. Jeg kommer til at købe den igen, når jeg har brugt nogle af de andre ting, jeg har op. Så har jeg færdiggjort en hårolie fra Davines, og det er deres Absolute Beautifying Potion, og jeg kunne rigtig, rigtig godt lide den her. Det her var sådan en lille rejsestørrelse, men den holdt i mange, mange måneder. Man skal virkelig ikke bruge ret meget. Og som sagt, dufter den helt fantastisk. Den er super god for håret. Det er min yndlingshårolie, den her. Jeg har allerede en mere, jeg er i gang med, og når den er slut, så kommer jeg til at købe en fuld størrelse. En anden concealer her, det er min Tarte Maracuja Creaseless Concealer. Jeg ville rigtig gerne købe den igen, men får jeg nok ikke mulighed for lige foreløbig, fordi jeg kender ikke lige nogen, der står og skal til USA.
Det var rigtig, rigtig skuffende med det her produkt. Jeg ved ikke, om I ved det, men USA har sådan en eller anden politik om, at selvom du har prøvet et produkt, kan du godt tage det tilbage. Og jeg føler virkelig, at jeg fik brugt den her op vanvittigt hurtigt. Så jeg er lidt bange for, at der er nogen, der har brugt en hel del af den, og så returneret den. Så det er jeg pisse sur over, fordi det var et vanvittigt godt produkt. Og jeg vil jo selvfølgelig ikke have, at det skulle bruges op så hurtigt. Jeg har nærmest stået på den her for at få det sidste ud, og nu er der bare ikke mere at komme efter. Men det her, det er klart et produkt, jeg godt kunne finde på at købe. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at prøve Make Up For Ever's Full Coverage Concealer, som skulle minde lidt om den her. Men hvis jeg får muligheden, så køber jeg den her igen. Så har jeg en lille ansigtsrens fra Dermalogica, og det er deres Dermal Clay Cleanser. Og det her var et vildt produkt. Jeg fik tilsendt i forbindelse med mit job hos Nice her, de videoer, jeg laver for dem. Og jeg er fuldstændig forelsket. Der er to ansigtsvask, ansigtsrens i verden, der kan gøre mig bumsefri. Den ene er den her, og den anden det er min Boutique Pacifique rens. Og jeg skal helt klart ud og have den her, når jeg har brugt noget af det andet, jeg har op. Jeg har rimelig meget hudpleje liggende over i skuffen. Men det var fantastisk. Det var som sådan en detox for min hud. Og jeg skal faktisk have til at have skrevet en anmeldelse af den på min blog, fordi jeg var dybt imponeret over det her produkt. Jeg har en mascara her fra L'Oreal. Det er deres Volume Million Lashes Excess, og børsten ser sådan her ud, in case du ikke kender den, kæmpestor. Den kommer jeg ikke til at købe igen. Den var ikke særlig god, den klumpede mine vipper, den gjorde ikke rigtig hvad jeg ville have. Den dryssede og bare ikke nogen specielt god mascara. Jeg har en body scrub fra The Body Shop, og det er deres Chocomania Body Scrub. Og den her dufter straight up af chokolade. Den er meget, meget kras, når man lige dufter til den, men når du bruger den i badet, så dufter den vanvittigt godt, fordi så er duften ikke lige så koncentreret, og jeg kunne godt tænke mig, jeg ved ikke helt, om jeg kunne tænke mig det her produkt igen, fordi skrubbekornene, det er salt, så det bliver lynhurtigt opløst, det vil sige, at jeg får ikke en særlig grundig eksfoliering med det her, men jeg kunne så godt lide duften, og den efterlod min hud vanvittigt lækker og blød, og fik faktisk skrubbet ret godt, men jeg synes bare, det er dyrt. Jeg synes, 175 kroner for sådan en body scrub her er vanvittigt dyrt. Men jeg vil rigtig gerne ønske mig den i gave, men jeg tror, hånden på hjertet ikke, at det er noget, jeg kommer til at købe selv. Jeg har en BB cream. For sindssygt er det lige med to baseprodukter i en video. Sådan, det er så vigtigt. Men hvad der er mindre vigtigt er, at det er min yndlings BB cream, og det er Garnier's BB cream. Jeg snakker om den her en million gange her på min kanal, og jeg elsker den. Det er et produkt, jeg ikke kan leve uden. Det gør jeg så lige pt, fordi jeg er fast besluttet på at bruge noget andet op, inden jeg køber den her igen. Det er klart et produkt, jeg skal have igen, fordi det er den bedste BB cream, jeg nogensinde har prøvet. Den slår flere af mine foundations, den har fantastisk dækning, og den ser suverænt godt ud på huden. Eneste minus er, at den er for mørk til mig i vinterperioden. Okay, to produkter to go. Jeg har en ansigtsmaske her fra Clarins, og det er deres Pure and Radiant Mask, og den var jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg tror dog ikke selv, jeg kommer til at købe den. Jeg fik den i julegave på et tidspunkt. Jeg fik den faktisk i julegave af Matas, og der er kun 50 ml, og jeg mener, den koster 300 kroner eller over 300 kroner. Det synes jeg simpelthen er for meget for 50 ml, men det var en vanvittig god ansigtsmaske, som ikke tørrede min hud ud, selvom den dybde rensede den rigtig, rigtig godt, og den holdt længe. Det er slet ikke det. Du skal ikke bruge ret meget. En super, super god ansigtsmaske. Jeg ville ønske, at jeg kunne få den i gave igen, men jeg tror ikke selv, jeg kommer til at købe den, også fordi jeg er nysgerrig på at prøve andre lermasker. Sidste produkt, jeg har, er en parfume, og det er Chanel's Coco Mademoiselle Eau de Toilette, og jeg kan rigtig, rigtig godt lide duften, men jeg tror ikke, jeg kommer til at købe den her parfume igen, i hvert fald ikke det næste lange stykke tid, fordi jeg er blevet rigtig godt træt af duften. Jeg havde den her plus en billigere version, som jeg købte i Lidl, og det betyder bare, at jeg har brugt den her duft for meget, så jeg er blevet pænt træt af den, og det er nok ikke noget, jeg kommer til at købe igen. I hvert fald ikke lige foreløbig, for jeg har kigget på nogle andre dufte, jeg gerne vil have, når jeg har brugt nogle af de der oppe, jeg har stående op bag ved kameraet. Det var alle de produkter, jeg har brugt op i februar, alle. Rimelig sindssygt, at man når gennem så mange produkter på ingen tid. Jeg håber, at du kunne lide videoen, og tusind tak, fordi du så med. Stay beautiful. Hej!